Det er fantastisk at være her igen som tidligere minister for erhvervsuddannelserne. Stort og flot i Fredericia, men først og fremmest nogle utrolig dygtige unge, der dyster i alt lige fra sosu, frisører, industriteknikere, tømmer. Alle erhverv og håndværk, de er her. Masser af folkeskoleelever, der kommer og kigger med og prøver, og jeg håber virkelig, de overvejer, om en erhvervsuddannelse ikke var et godt job for dem.